Jeg hedder Lone. Jeg er 31 år, og jeg kommer fra Silkeborg. Jeg blev født på Viborg sygehus i 1981. Og min far, han kom faktisk skidefuld op på sygehuset, da jeg blev født, og skældte jordmoren ud, fordi hvis det ikke var en pige, så var det ikke hans barn. Jeg er født ind i en søskendeflok, hvor vi er tre med den samme far. Min storebror, mig og min lillebror. Min mor og far bliver skilt, da jeg er lige omkring en 3-4 år gammel. Vi ender med at flytte ud til nogle af min mors kammerater, indtil vi selv finder noget at bo i. Og min storebror, han bliver boende hos min far. Og mig og min lillebror flytter med min mor. Vi flytter ind i en lejlighed, ind i Kællerup, hvor jeg så skal starte i skole. Og skoletiden for mig har været rigtig, rigtig kaotisk. Jeg blev faktisk mobbet fra jeg startede i skole til jeg gik ud af skolen. Så det handlede rigtig meget om, helt fra jeg var lille af, at få manipuleret min mor til at lade mig blive hjemme fra skole, fordi jeg synes det var rigtig, rigtig væmmeligt at gå i skole. Og nogle gange gik den, og andre gange gik den ikke. Min mor møder en mand, som vi flytter ud til. Og der tager jeg så i skole derudefra. Og jeg kommer til at dele værelse med min lillebror, og ja, vi flytter en del igennem sådan hele mit liv. Nu tabte jeg tråden. Ja. Vi flytter rigtig, rigtig meget rundt. Og det betyder også, at jeg skal skifte skole. Så jeg ryger fra at have startet med at gå i skole i Kællerup, til at komme på sådan en lille landsbyskole ude i noget, der hedder Vium Vam. Og der havde jeg så 2. og 3. klasse, og så skulle vi videre igen til Thorning Skole. Og efter Thorning Skole, der flyttede vi igen, og så begyndte jeg at gå på Sjøslev Skole, mener jeg, det er. Og de her mobberier, de fortsætter. Jeg var lille og tyk, og jeg gik i det forkerte tøj, og mit hår var grimt, og alle de her ting, børn de nu finder på at sige. Så jeg var altid det her lille... Den her lille barn, som altid følte mig rigtig, rigtig uønsket, og at jeg ikke hørte til i den her verden. Jeg bliver flyttet tilbage på Kællerup Skole, hvor alle mobberierne de startede. Og de var bare værre den her gang. Det var alt fra, at jeg var forkert, og til at jeg ikke kunne finde ud af hverken at regne eller skrive. Eller jeg var bare forkert. Jeg blev gjort forkert hele tiden. Og jeg bliver så sendt på efterskole i 10. klasse. Og det var lidt bedre, fordi jeg fandt sådan en skare af mennesker, som var lidt ligesom mig. Lidt pjattet og ikke sådan helt... sådan lidt offside. Og jeg kan huske første gang, jeg stifter bekendtskab med has. Det er mens jeg er på efterskole. Og første gang, der sagde det ikke mig så meget. Man tænkte, det var da været meget hyggeligt. Og det var også noget med, jeg kan huske, jeg var med en pige hjemme. Hun boede i Aalborg, var med hende på hjemmeweekend, og det endte jo også i druk. Altså, jeg var bare den eneste, der ikke kunne finde ud af at styre det. De andre, de var sådan... pænt snallerede, hvor jeg var sådan den der væltede rundt. Og helt tilbage til, jeg kan huske, at der hele tiden var det der med at søge grænserne i det. Altså, hvor langt kunne jeg gå, og hvor meget kunne jeg tåle? Jeg flytter hjemmefra ret tidligt. Jeg tror, jeg er 16, da jeg flytter hjemmefra. 15 eller 16 år. Og starter med at flytte sammen med en kæreste. Og da det så går forbi, der flytter jeg ind hos min storebror. Og der begynder jeg sådan for alvor at snuse det her has.
Og i starten var det meget sådan noget med weekenderne. Det var i weekenderne, vi gjorde det. Og ellers så holdt jeg mig fra det i hverdagen. Men lige pludselig så var det om mandagen, og det var om tirsdagen, og onsdagen og torsdagen. Og så kørte det bare derfra. Og jeg rykkede hele tiden mine grænser. Det var sådan med, da jeg startede med hasen, jamen jeg skulle aldrig tage speed. Og da jeg startede med speeden, så skulle jeg aldrig tage coke. Og den kørte sådan hele tiden. Mine grænser rykkede sig hele tiden. Når jeg kigger tilbage i dag på mit liv, så kan jeg ikke se, hvordan jeg endte der. Fordi den ene tog bare den anden, og det gik lynhurtigt. Og det drejede sig hele tiden om at skaffe stoffer og bruge de her stoffer. Og det var sådan bare sådan et evigt kaos. Jeg finder sammen med en kæreste på et tidspunkt, som jeg møder igennem min storebror. Og det viste sig, at han var ret voldelig. Så lige pludselig oven i alt det andet kaos, så fik jeg bank på daglig basis. Og jeg kunne ikke finde ud af at komme derfra. Fordi han truede mig med at slå min familie ihjel. Og at hvis jeg nogensinde fandt en anden mand, så ville han gøre livet så surt for os. Og hvis jeg nogensinde blev gravid, så ville han sørge for, at det barn aldrig kom til verden. Så det var hele tiden, jeg levede hele tiden mit liv i frygt, enten på den ene eller den anden måde. Jeg møder min datters far i en alder af 19 år. Og han havde hele tiden sagt, at han skulle ikke have nogen børn. Og det her liv, det blev ved med at køre. Det var has og piller og alkohol hele vejen igennem. Og jeg bliver så gravid med min datter, da jeg er 20 år. Og jeg stopper med at ryge has fra den ene dag til den anden, og der har været en masse ecstasy indover os. Og jeg stoppede med det hele fra den ene dag til den anden og gennemførte den her graviditet med min datter. Da hun var 5 måneder gammel, så jeg mig selv som den her, der bare sad i stuen og ammede mit barn, mens alle de andre, de rendte og hyggede sig. Så det endte med, at jeg begyndte at ryge has igen, da hun var 5 måneder. Fordi det kunne jeg godt styre. Og det var bare om aftenen, når hun sov, og alle de her, hele tiden de her manipulationer ind over mit liv, hele tiden. Og jeg rykkede mine grænser, hele tiden. Jeg kunne finde på at sende hende ud til min mor, fordi så kunne jeg få en fest, så kunne jeg være mig og have ro til at tage mine stoffer. Da hun er lige omkring 8 måneder gammel, der stifter jeg bekendtskab med heroinen. Og hvis mit liv ikke var kaotisk, så blev det kaotisk. Men jeg var jo sikker på, at det her lille barn, det ville redde mig, og at jeg aldrig nogensinde mere ville komme til at tage stoffer igen. Sandheden var bare en anden. Fordi jeg var lænket, og jeg var fanget af de stoffer. Da hun er... Der kommer en ny mand ind over og noget. Og da hun er omkring 2 år gammel, flytter vi fra hendes far. Fordi det simpelthen det blev for meget for mig. Så jeg flytter i en periode, hvor hun er hjemme hos min mor. Og flytter ind til en stiknarkoman. Og tænkte, jamen det skulle nok gå, fordi det skulle jeg jo aldrig gøre. Altså jeg røg det, så jeg skulle aldrig stikke det. Så det var sådan mit nye forbehold, eller hvad skal man sige, så langt kom jeg aldrig ud. Indtil jeg sådan lige pludselig bliver tjekket i hovedrøver kommunen, fordi jeg bor sammen med den her aktive misbruger. Og han var rigtig kendt i systemet på kommunen i forvejen. Så lige pludselig så havde jeg stofbehandlingen rendende, og jeg havde en fra kommunen rendende i forhold til min datter. Men jeg var simpelthen så snu, at jeg fandt hele tiden måder og metoder til ikke at blive taget i det her misbrug.
hvis det, der var noget, jeg var god til, så var det til at manipulere med andre mennesker og til at lyve. Og det klarede jeg rigtig godt i en periode, men intet var evigt. Og lige pludselig så møder min stofbehandler op og vil tage en urinprøve på mig, hvilket jeg ikke var forberedt på. Og helt, altså den dag, der brast hele min verden sammen. Og jeg bliver tilbudt behandling med min datter, hvor jeg siger til dem, at I kan bare trappe mig ud af min Subutex, så skal jeg nok passe på hende og tage mig af hende. Den troede de ikke helt på. Og et eller andet sted i dag, så heldigvis. Jeg bliver tilbudt at komme i den her mor-barn-behandling ude i Vildbjerg med min datter. Og det var rigtig, rigtig modvilligt. Den eneste grund til, at jeg tog afsted dengang, var fordi de sagde, at de ville tvangsfjerne min datter, hvis jeg ikke gjorde det. Så det var sådan lidt at skulle vælge mellem pest eller kolera. Så jeg tager afsted den her behandling med min datter. Hun er, hun er 2 år på det tidspunkt, og 2,5 år. Og vi flytter ind i den her behandling. Og jeg er clean i cirka 3 eller 4 måneder dernede. Hvor jeg så tager tilbagefald sammen med en anden pige. Og det tilbagefald, det kørte rigtig, rigtig lang tid, før der var nogen, der opdagede noget som helst. Og vi synes jo, vi var så geniale, fordi nu havde vi snydt dem alle sammen. Jeg glemte bare, det var mig selv, jeg snød. Og det var min datter, jeg snød. Og det her tilbagefald gør så, at de ville visitere mig videre til en ny behandling med min datter. På forudsætning af, at jeg blev der, hvor jeg var med min datter. Og det var jeg forberedt på i lige knap et døgn, indtil min abstinens de rigtig tog fat. Så ringede jeg til min mor og sagde, at hun skulle komme og hente min datter. Fordi jeg kunne ikke mere. Og det er en af de værste beslutninger, jeg nogensinde har truffet. Det var at give min datter fra mig. Men i dag kan jeg godt sige, at det var ikke mig, der talte. Det var misbrugeren i mig, der sagde, vil du være væk med det barn der, så kan du komme ud og hygge dig. Og det gjorde jeg. Og der er ikke noget, jeg fortryder mere i dag end det, men jeg kan ikke lave det om. Jeg ender ude ved min far, som på det tidspunkt er den eneste, jeg sådan føler, jeg kan føle tilflugt ved, hvor jeg sådan kan leve mit misbrug videre i skjul. Og da jeg havde været oppe ved ham i, jeg tror, 2 dage, så var jeg sikker på, at hey, nu kan jeg forholde mig clean, mand. Så jeg tog til Herning og skaffede min næste pakke heroin, fordi nu skulle det fejres, at jeg godt kunne finde ud af at forholde mig clean. Og så kørte møllen en gang mere. Og jeg kunne ikke finde ud af det. Hvad der sker derimellem, jo, så bliver jeg faktisk tilbudt en ny døgnbehandling. Og igen var det lidt mere det her, det var for min datters skyld, og det var for min families skyld. Og især for, at kommunen ikke havde noget at skulle sætte fingre på i forhold til min rolle som mor over for min datter. Så det var hele tiden sådan noget for andres skyld, jeg gjorde det her. Men jeg kommer i behandling. Og jeg indskrev den her behandling i 16 måneder. Jeg havde det faktisk godt, når jeg tænker tilbage på den her døgnbehandling, så havde jeg det faktisk rigtig, rigtig godt. Min store fejl var, da jeg tog derfra, der kørte tankerne allerede oven i mit hoved med, at jeg skulle hjem og have noget at drikke, fordi nu var det lovligt. Og nu kunne jeg styre det, fordi nu havde jeg ikke taget noget i 16 måneder. Og jeg kommer hjem, og ja, det skal så lige siges, jeg var så smart at lade en aktiv kæreste hente mig i den her døgnbehandling. Og vi tager hjem i min lejlighed i Holstebro, og jeg synes sgu, der var et eller andet mærkeligt med ham. Han opførte sig mærkeligt og skulle hele tiden ud på toilettet og var derude i 15-20 minutter af gangen. Og min mavefornemmelse sagde til mig, der er noget galt. Men min mavefornemmelse er blevet smadret, og jeg har aldrig stolet på mig selv. Så jeg valgte at ignorere det og sige, at der er sgu ikke noget. Det er bare fordi, jeg lige er kommet hjem, og det hele er så nyt og så skræmmende. Og lige pludselig var jeg, skulle jeg klare mig selv 100%, der var kun mig.
Så jeg tænkte, jamen, der var sgu ikke noget galt, indtil jeg tog ham i og sidde og fikse ud på mit toilet. Og god som jeg er af mig, så siger jeg til ham, jamen det er fint nok. Vi afgifter dig, du ligger dig ind i min seng, og så melder du dig syg på arbejde. Og så skal vi nok klare den her. Dagen efter, da jeg vågner, der er han væk. Og jeg ringer til ham og spørger, hvor fanden han er henne. Jamen han var lige kørt ud for at finde noget. Og allerede der i telefonen tog jeg min beslutning om, at det ville jeg også. Og det skulle kun lige være i dag. Bare lige for at mærke det her sus og den her skævt, bare lige en gang mere. Og det endte faktisk i 3 års tilbagefald. Jeg kunne ikke finde ud af at hive mig selv op af den der spiral igen. Og jeg levede hele tiden i skyggen. Jeg var angst, og jeg var nærmest psykotisk. Altså, jeg kunne ingenting uden mine stoffer. Og vi ender faktisk inde i Odense. Noget af det, som jeg altid har sagt til mig selv, jeg skal aldrig ende sådan et sted, hvor miljøet er så hårdt. Jeg er sådan en lille midtjyde, der er vant til, at det hele foregår for lukkede døre. Og lige pludselig så ender jeg i Odense, hvor folk de sidder i gyder og fikser og i trappeopgange, og der bliver solgt stoffer på åben gade. Og midt i alt det her, der bliver vi hjemløse. Så vi går midt hjem, midt vinter, rundt på gaden i Odense, og hudler os frem til de her stoffer. Og det jeg sådan kan huske igennem hele mit misbrug, det har været den her, det har været så kaotisk, og alligevel har jeg ikke kunne finde ud af at rejse mig op derfra. Og de sidste 2 år af mit misbrug, der kan jeg huske, at jeg ville bare gerne ud af det. Jeg ville bare gerne være fri fra de der lænker, der bandt mig så hårdt. Det ender med, at min daværende kæreste, han ryger ind og sidder. Og jeg skulle lige pludselig klare mig selv ind i Odense. Og det gik op for mig, det kunne jeg ikke finde ud af. Og jeg kunne godt se, at min eneste måde at kunne tjene penge på som kvinde i Odense, det var ved at prostituere mig selv. Og der gik min grænse alligevel. Så jeg ringer hjem til min mor og siger til hende, at jeg vil gerne hjem nu. Og det ender selvfølgelig med, at jeg får manipuleret nogle penge ud af min mor. Hun kan sætte ind på min konto, så jeg lige kan få lidt mere stof. Fordi det er den adfærd, jeg hele tiden har haft. Jeg skulle have mine behov opfyldt hele tiden. Og så er jeg ligeglad med alle andre. Jeg kommer hjem til... Nej, det skal lige siges, fordi det var faktisk lidt sindssygt. Dagen før min lillebror og min lillesøster, de skal hente mig på Fyn, forsøger jeg faktisk at tage en overdosis. Fordi jeg ikke kunne mere. Jeg var så ødelagt indeni. Og jeg var i den fjer. Altså, mine øjne var sorte, og jeg lignede rent faktisk noget, katten havde slæbt med ind. Så jeg prøvede at tage den her overdosis. Men det kunne jeg sgu heller ikke finde ud af. Jeg kunne ikke engang finde ud af at tage livet af mig selv. Altså, og i dag er jeg rigtig glad for, at det ikke lykkedes. Min mindre søskende skulle have fundet mig der i en lejlighed midt på Fyn, og jeg var død. Det er simpelthen så vemmeligt at tænke på i dag. Jeg kommer hjem til Jylland, og kommer hjem til min mor, og jeg er så syg. Jeg kan ikke holde noget mad i mig, og jeg ryster, og er faktisk rigtig, rigtig ond ved både min mor og min lillesøster. Og det var den her misbrug af mig, den ville bare gerne have nogle stoffer, mand. Og det kunne jeg ikke få. Jeg sad ude midt på Bøgelandet, og det eneste, jeg kunne få, det var nogle finemal fra lægen. så jeg følte mig faktisk lidt...
lidt på herrens mark, må man sige. Og det ender med, at jeg kommer ind i afgiftning i 10 dage på sådan noget nedtrapning. Hvor jeg så bliver afgiftet fra mit kokain og mit heroin. Efterfølgende der flytter jeg hjem til min lillebror. Og bruger lige et år mere på på at ryge en masse has og drikke en masse alkohol. Og så ender det med, at jeg rent faktisk rigtig, rigtig, rigtig gerne vil være clean. Så jeg bliver indskrevet på et misbrugscenter. Og min lillebror, han giver mig nummeret hertil. Og jeg ringer derind og siger, at jeg har et problem, og jeg har brug for hjælp. Og jeg bliver indskrevet derinde. Og kan stadigvæk ikke helt finde ud af det der med at forholde mig clean. Jeg har aldrig nogensinde drukket alkohol alene, og lige pludselig en dag så jeg mig selv sidde og drikke 6 Sommersby alene, og alting det drejede sig om at skulle have det her has og det her alkohol, og så boede jeg der i min lejlighed inde i Kjellerup og havde mig selv og min kat og mit liv. Jeg havde ingenting i mit liv. Ingenting. Jeg havde ingen venner. Ingenting. Altså, der var bare mig helt alene. Og det ender med, at jeg tager en beslutning om, at jeg ville være clean, inden min datter, hun havde fødselsdag i marts. Fordi hendes sidste fødselsdag var jeg vind og skæv og var ikke til stede, og det var meget sådan med, her er din gave, og mor skal videre, farvel. Jeg var aldrig til stede sammen med min datter, fordi jeg hele tiden var et andet sted i mit hoved. Det lider hun af i dag. Det ender med, at jeg beslutter mig for, at nu skal det være. Det er nu, jeg vil være clean. Så jeg vågner op som 28-årig lige pludselig og vil gerne være clean. Og jeg går op på misbrugscenteret i sådan nogle clean-grupper, og stadigvæk er jeg rigtig... Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg er ked af det hele tiden. Jeg er vred hele tiden. Og jeg kører op og ned som sådan en rutsjebane. Og mine følelser, de var bare et stort virvar. Og jeg flytter ind i det her halvvejshus. Der startede det hele lige så stille. Jeg havde været clean i en måned, inden jeg flyttede ind. Der var faktisk 2 rigtig, rigtig gode kammerater fra min tidligere behandling, der sagde til mig, nu kommer du til Esbjerg, og så finder vi ud af det.